First of all, thank you very much for this again, warm welcome. Not for the weather, but yes, for the heart. Denmark and Spain are sharing the common values, and specifically in the decarbonization and energy efficiency. Denmark is having a clear leader position in energy efficiency and decarbonization, and all these technologies are absolutely suitable for our country in Spain. Der er den samme fokus både for Danmark og Spanien til at lave en PTX og lave maritime, op imod den maritime industri, lave grønne brændstoffer. Og vi har det samme, når vi tænker på Esbjerg, som man har omkring Spanien. Vi har nogle af de mest trafikerede skibsruter igennem Europa. So today it's a good place to gather and to share information, to know what each other we are doing and to get to know each other much more. So there has been a lot of different contacts that can produce interesting business opportunities, and also in terms of knowledge sharing, this is a fantastic forum for that. Vi kommer til at indgå et mere formaliseret samarbejde med vores spanske counterpart, og derigennem også bygge videre forhåbentlig på mange af de kontakter, som vores medlemmer og vores spanske søsterorganisationsmedlemmer har fået i dag. Der er masser af konkrete ting at bygge videre på efter i dag. Vi havde en helt klar idé om og en strategi om, at vi skulle ind på det spanske marked, men hvordan skulle vi gribe det an? Så derfor kontaktede vi Trade Council i Spanien. Det har virkelig været en god investering. Så alt og hele vejen rundt vil jeg godt give 10 stjerner ud af 10 for samarbejdet.